trods ændret fokus igennem tiden, har alle mærkedage haft det samme mål. At mindes dem, som kæmpede og led, og som måtte betale den højeste pris. Og at huske på dem, som mistede. I de tidlige år, efter den ulykkelige krig, lukkede Danmark sig om sig selv. Hans blod vil blive sløv af alt det jern, som jorden gemmer. Og han fik ret. Freden blev på mange måder mærket af krigen. Det galt ikke kun bunden og hans jord. Slaget i 1864 var et nederlag, der ændrede Danmark som land. En tredjedel mindre i areal, en million mindre i befolkning, og forandret i sin forståelse af, hvad det vil sige at være dansk.